Her ses en håndladning på en kondensator 402 SMD-komponent. Vi sørger for at komme loddet til på. Kom plusmiddel, da vi har fået varmevirkelighedsgraden A fra plusmiddel, det vil sige, skal tilføje noget nyt. Prøv på at lægge komponenten ned på med pincetten, varmer det op. Hvis I lægger mærke til her, så bliver den lige så lidt skæv. Så skal vi rette den. Det gør, at vi bliver nødt til at komme plusmiddel på igen. Så retter vi den op, komponenten, stille og roligt med pincetten. Sådan der. Det kræver sin mand at holde hånden lige her, men det kan lade sig gøre. Så skal vi lodde den anden ende. Vi tilfører noget varme. Gør vi her. Lodder den på. Væk med loddet, væk med varmen. Og vi har nu fået håndloddet en 402.